Eller hvad den her tur går ud på? På lokumsbesøg fra Triangel, og så vi Frederiksberg tilbage igen. Eller sådan noget. Jeg har drukket masser af vand, Okay. og ude masser af vanddrivende stoffer, så der skulle være mulighed for at bruge de faciliteter, vi besøger. Okay. Ja. Og hvad er det, vi skal besøge? Det er jo toiletter rundt omkring Ja. i København. Jeg tror, vi starter med Triangel. På Nørre. Jeg ser meget frem til besøget på Nørreport. Okay. De får simpelthen 5 toiletruller, tror jeg. Hvad er det? 5 toiletruller. Det er en meget, meget fin karakter. Jeg siger, arrangøren her, har du forberedt turen godt? Og Jeg håber det går godt, ja. Turen er prøvekørt. har du også prøvet tisset også? Delvis prøvetis, ja. det jeg klarede ikke dem alle sammen. Til Fælledparken og rundt til den afdeling over Fælledparken, altså Klosterhaven. Og så kører vi videre til Supercykelstien, og så I har set planen, jeg forklarer på vejen. Og, men når jeg lige har hentet min cykel, så kører jeg forrest ned til Trianglen, og så laver vi det første stop der. Så har vi Jan med, Ja. og Jan vil tage nogle billeder og lidt film måske også af turen. Og det lægger han op på sin egen YouTube-kanal. Ja. Fischers kanal. Fischers kanal. Og det er helt i orden, at man ikke ønsker at optræde. Jeg har... Du går lige i forvejen og plejer hele vejen. Ja, det vil jeg også. Det kan godt være. Hold øje med Glasskov, og så... Har du også set dig også? Ja, ja. Man kan gå ind og kigge. Der er låst, ikke? Nu er der låst der. Ja, der er dør. Og Og jeg ved også, der har været Har der været kiosk der? Ja, opsyn. Her med opsyn. En af mine kvindelige kolleger fortalte, at hun havde været på et toilet, og der var den service, at de udleverede de der artikler til kvinder, som de kan bruge for en gang om måneden. Det er jo en fin service. Hvad artikler tænker du på? Ja, de har jo perioder. Nå, de har perioder. Nå, ja, Så kan okay. de bruge for Okay. Ja. pind, tampon, hvad ved jeg. Ja. Genbrug. Ja, der er rigtig mange sutter. Det er en tand, der. Har du set? Tommelfinger, pegefinger, rækkefinger og lillefinger. Den mangler et ringefinger.
Hvad var der med de der terninger der? Jamen, Bohr havde en diskussion med Einstein om hans teorier, hvor Bohr jo kom ind på meget det, der skete i atomkernen. Det var helt tilfældigt. Og så siger Einstein, Gud kaster ikke med terninger. Ja, Einstein troede heller ikke på kvantemekanik. Nej, det var det, ja. Det er bare det er Bohr. Du må tisse. Og vi så, nu kører vi direkte ned til torvhallerne, og så tisser vi alle på det. Jubi! Så er det. Og på modsat side, der er der en indgang ned til Herren. Kan vi få en udtalelse? Jeg glæder mig til at prøve det, kan jeg sige. Og det var selv. Ikke noget. Jo, kom nu. Iført toilet. Et dejligt sted at lægge sin pølse. Hvordan var oplevelsen? Det var en stor succes. Det var rent og nydeligt, og der var varmt vand i hænderne til de kolde fingre. Ja, okay. Der var altså ikke andet udsæt på, hvad man betjening, og der var betjening på dernede. Det er bemandet. Det vil sige, at det bliver gjort rent med hjælp. Nå, på den måde. Hvis der er problemer. Nej, ikke at der er nogen. Der er ikke nogen, der tørrer en. Og... Der kommer ikke nogen, der tørrer en, når man råber færdig. Ja, færdig. Der ligger nogle underjordiske stadigvæk, og de kommer ud hen, når byggepladsen er væk. Okay. Og i mellemtiden, så er den her. Og den gider vi ikke rigtig at kigge på. Nej, det er ikke noget. Okay. Bare vent og se. Okay. Ja. På prøvetur her, der gik damerne og hang julepynt op, og de snakkede og var rigtig søde. Ja. Så det er absolut et besøg hver dag. Og der er betjening dernede, og de tør også ind. Der er meget sød betjening, og de var villige til at fortælle om de andre toiletter også. Okay. Så, ja. Okay, ja, tak. Og endnu en god overraskelse. Vi kører videre. Vi skal trække lidt ned. Tissehuset, og det ligger også helt nede i den anden ende. Der er cykler over på den anden side. Jeg skal lige ind her. Se, den viser hvor vi er, og hvor der er det nærmeste offentlige toilet. Så jeg kan ikke spille skarpt. Der er en herovre i Langlinjeparken. Skål! Skål! Pia! Værsgo, der kommer en bøtte. Ja, tak. Fint det. Er der stop? Og hvad har du med at sige det til en afslutning bemærkning? Jamen, det var en... jeg havde da sagt lige så god tur, men det var en god tur. Det var lidt godt.